Jeg har gjort det, så. Hej YouTube. Ja, jeg føler stadig ikke. Her. Vi skal have noget mad. Nej, jeg har, så vi skal ud og have noget. Har du 3? Nej, kan det ikke klare sådan i det bare? Jeg har ikke noget svær. Nej! Luk døren. Jeg gider ikke have rundt. Tak. Jeg er gået ud og leder efter mad. Jeg trækker bare lidt. Vi taler da ikke særlig meget. Det går bare alle mulige ting imod mig. Giv det der. Du ved godt, jeg stadig optager, ikke? Nej, det gør det ikke. Alle går bare her. Dø. Sådan. Det er bedre. Så går jeg. Har du noget koldt? No. Jeg kan da. Hvis jeg bruger meget koldt. Til hvad? Jeg skal bruge det. Til hvad? Jeg skal ikke bruge det. Nu skal der på. Headshot. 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 Og headshot. Okay, nu er jeg ikke flere pile. Det er svært. Nej, jeg tager faktisk bare et sværd. Kommer der også bagfra? Ja. Det ved jeg. Det er derfor, jeg skal prøve at lave et snigeangreb. Guling! Og ja, jeg har lavet mange videoer på min kanal. Og vi filmer begge to, vil jeg ved med. Jeg filmer. Yes, it's nice. It's nasty. It's very nice. Very nice. Og der kunne I høre, han lavede ligesom kiks. Okay. Yes, Har du nogle blocks? Jeg faldt lige ned. Kan du ikke lige kaste nogle blocks ned af den store skrant? Ja. Åh, jern!
Jeg skal nok. Der. Jeg kan se dit navn. Det ligger over ved den hul. Den hul. Det står ned. Det er dernede. Det er nede ved den hul her. Det er her ved det hul. Der kan jeg bare ikke lige komme op. Jo, jeg kan faktisk. Hvor? Her. Nu der. Nå, jeg skal tage hernede. Kan du ikke være heldig? Nej, okay. Jeg ligger her. De ligger her. Halvdelen. Ja. LOL! Så var der en, der fløj. Eller hoppede. Jeg hoppede. Jeg er 6. Værsgo. Jan! Nam. Farvel. Nej! Hvem er det? Få ham væk. Han stiger på mig. Han stiger på mig. Han kigger, jeg kigger. Kan han kigge os? Nej. Giv os 100 milliarder. Han går ned og smine. Kan ikke. Nu. Hvad? Skal jeg bare ikke tage med samtale? Vi har ham ikke. Hvad med tilfælden med samtalen? Med den kode? Han har dem eller? Så du har flyttet ovnene. Lol, hvad skal vi? Jeg hopper ned og miner lidt. Jeg skal nok altid, du får det. Okay. Hvad skal jeg skal ikke have ham. Nej, det behøver ikke. Men det gør jeg. Nej. Måske. Nej. Måske. Måske. Jeg kan ikke sikkert noget. Jeg finder mig. Og intet. Jeg siger intet. Jo. Se, hvad vi fandt her. Na, cha, cha. Na, cha, cha. Na. Og nu bruger vi F3. 16.